Okay, hvad så alle sammen derude? Det her endnu en gang den danske kartoffel, eller som vi kalder os selv, eller som jeg kalder mig selv, right here, what the flip, the Danish potato, DK, altså den danske kartoffel, DK. DK står selvfølgelig for Danmark, hvis I ikke allerede havde regnet den ud, hvilket I nok allerede havde, fordi det er sådan en rimelig simpel regn ud, DK, Danmark. Men jeg håber selvfølgelig, at I alle sammen har en rigtig, rigtig god dag derude. Jeg håber, I er klar til noget mere Farming Simulator her på kanalen, du. Så jeg vil bare sige endnu en gang tak, fordi I tuner ind her på kanalen. Det er super fedt, og vi har faktisk mere end 615 subscribers at the moment. At the moment. Hvorfor snakker jeg halv engelsk? På det her tidspunkt. Jeg har lidt problemer med min stemme og sådan noget i dag. Fordi jeg har ikke sovet så meget i nat, åbenbart. Lige 2 sekunder. Da. Shit, man. Scheisse. Hvad? Okay, hvad skete der lige der, drenge og piger? Jeg havde sgu lige et par bussemænd op i næsen. Det er lidt ulækkert at sådan lige snakke med dem, mand. Men jeg havde i hvert fald lige et par bussemænd, du. Så dem skal man lige have fjernet. Jeg ved ikke, om I kender det der, når man bare har en bussemænd, der bare sidder og man kan mærke den. Så er der ikke noget mere dejligt, end lige at tage den ud med hånden der. Oh yeah, baby. Oh yeah, what are you doing? What are you doing? Okay, so I think that we should actually... Don't talk English to me, man. Okay, jeg tror, vi skal til at i gang med det her endnu en gang. Jeg tror, vi skal til at... komme i gang med... Nå, lad os komme i gang med det her spil simpelthen. Så vi er herinde i Tumor Farm, hedder det, er på PlayStation, vi spiller igen. Håber selvfølgelig det er i orden. Og der bliver nok kun uploadet én video i dag. Jeg håber det er i orden med jer. I går der fik jeg også kun uploadet én video. Men som jeg siger, så uploader jeg hver dag. Og det er jo det handler om, kan man sige. Så jeg har noget at se på hver dag. Og så er vi ligesom for spillet noget Farming Simulator hver dag. Fordi det er super grinerende at spille. Grineren at spille Farming Simulator, som I nok allerede ved. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der faktisk kommer fra rigtige landbrug her i Danmark. Men det kunne det være rimelig grinerende at ligesom få at vide. Okay, vi har for eksempel en kofarm. Så videre. Jeg kommer fra sådan et lille landbrug oppe i Nordjylland. Det er der, hvor mine forældre de bor. Nordjylland. Og det er rimelig fedt deroppe, synes jeg i hvert fald selv. Ligger måske lidt afsides. Man kan ikke rigtig, hvis man skal til Sjælland, Fyn og sådan noget. Så tager det sgu lige lidt tid at komme derover. Det må jeg ærligt indrømme. Men det er så nok også en af de downsizes der er. Eller hvis du skal til Aarhus. Eller hvis du skal ud og ud på landet et eller andet sted eller sådan noget, ned og se nogle ting nede i landet, så går der altså lige lidt tid, før man kan komme derned, og der går lidt tid med det, så det er sådan noget, man lige skal tænke lidt over, når det er. Men det går, tænker jeg, nogle gange gør det da i hvert fald, så ja, det er sådan rimelig godt. Jeg skal lige høre, nu går jeg lige ind og tjekker vejrudsigt på min computer her. Jeg skal lige høre, hvordan I synes vejrudsigten den er her for det seneste. Altså, hvordan har I set følt det danske sommervejr? Altså, jeg må ærlig indrømme, at det plejer at være godt, det danske sommervejr. Altså, sidste år der var det faktisk okay, men i år straight up shit. Det har bare været regn, og lidt mere regn. Og lad os i dagens vejrudsigt er igen regn med lidt tilsvarende regn. Så det er sådan set lige, hvordan vejrudsigten ser ud. Det er sådan lidt mærkeligt, men kan jeg forestille mig, men okay. Sådan livet jo. Hjælper i at have så full grain tank. Okay, hjælper i.
lidt mærkeligt måske. Så den når faktisk ikke at fylde, den når ikke at blive fyldt helt op, den her vogn her. Så meget kan jeg det se. 19. Jo, det kan vi faktisk godt. Der ligger lige lidt ekstra herinde, kan jeg se. Så vi burde faktisk nok lige kunne få fyldt den op en gang. Så lad os lige gøre det. Sådan der, så er den på 3400. Eller 34.000 liter. Så det er sådan rimelig voldsomt, vil jeg sige. Can we still be friends? God damn it! What the flip? Nu har vi et problem her igen. Typisk. Kan vi komme ud af det, eller hvad? Er vi ude nu? Nix. Bakker lige ud igen her en gang. Sådan her, så lader vi lige herinde ved køerne. With the cows. Og så bliver det lige læsset af her en gang. Eller kan jeg ikke læse mere af her? Jeg tror faktisk, der er ved at fylde op henne. Silage, hay, grass. Vi kan da godt fylde mere grass i. What the flip? Come on, man. Sådan der. Det bliver læsset græs af til køerne. Det var nok det, tror jeg. Nu kan vi lige læse lidt med. Jeg tror, det var det. Ja, nu er det fyldt op med græs til vores køer. Vores møgekøer. Rimelig fedt, tænker jeg, synes jeg. Jeg tænker ikke så meget, så jeg synes det. Så det er rimelig sygt. Det her, det er setup'et. Det var til lidt Deutsch Far i en sort udgave. Med vores Bergman. Pickup her bagpå. Rimelig kodylt setup her. Jeg har dårligt. Snøjse. Okay. Så den her video, den er lidt mærkelig, synes jeg i hvert fald. Men jeg tror faktisk, at vi afslutter dagens video i den her episode. Lige om lidt i hvert fald. Så det, nej. Lad os lige køre lidt mere med den. Vi smider. Hvor skal vi lige køre det her resten med græs hen her? Can we still be. Okay, nu ved jeg, hvor vi skal hen. Vil den vel ikke unload? Jo, nu vil den unload. Sådan der, så har vi lige unloadet det der. Og så tror jeg faktisk, som jeg sagde, at det vil være tid til at lukke på dagens episode. Eller slukke og lukke og bukke og nikke og nikke. Balalala. Så jeg vil bare sige endnu en gang stort tak, fordi I gad at se med i denne her episode. Måske uploader jeg en video mere senere i dag, men jeg er lige hjemme med mit forældre, så det er derfor, det er lidt svært at få uploadet sådan flere videoer om dagen. Deres internet er pretty much shite, straight up shite. Det betyder lort. Shit. Så det er sådan set derfor, at der ikke sker så meget med double uploads eller triple uploads her.
lige nu. Oh, Schneider, Schneiderlin. Okay. So once again, thanks for watching. We're gonna see you guys later. Oh, later, yeah. Hvorfor snakker jeg engelsk? Okay, farvel.